Trinitatis søndag den 15. juni 2014 blev Hein Heinsens skulptur over treenigheden opstillet foran Bispegården i Nykøbing Falster. Det er Ny Carlsbergfondet, som har skænket skulpturen til stiftet, og det har taget kunstneren i alt 4 år at udføre og færdiggøre den. Står man nu foran den første side ud mod vejen, har man foran sig Gud Fader siden. Her står på hebraisk og dansk: Jeg er den, jeg er. Ordene er hentet fra et vers fra 2. Mosebog kapitel 3, hvor Moses møder Gud ved den brændende tornebusk. Gud kalder Moses til at befri Israels folk ud af slaveriet i Egypten, men Moses er bekymret, hvad vil farao sige, og hvad vil Israels folk sige, når Moses kommer til Egypten for at stille sig i spidsen for dem. Hvem skal Moses egentlig gå Gud for? Hvilket navn skal jeg sige, at du har, Gud, spørger Moses. I vers 14 giver Gud Moses svaret: Jeg er den, jeg er. Og senere i samme vers hedder det: Jeg er. Den fulde forståelse af udtrykket forstår vi nok ikke. Det lyder meningsløst. Men det betyder i hvert fald, at Gud er. Det vil sige, at han ikke er skabt, men har liv i sig selv. Gud er fra evighed til evighed. Videre i vers 15 møder vi Guds navn forklaret som Jave. Det vil sige det hebraiske navn, der består af de 4 bogstaver JHVH. Der er på hebraisk en direkte sproglig sammenhæng mellem udtrykket jeg er og navnet Jave. Og så er der på skulpturen og på denne side et markant og dybt hul. På den ene side af fadersiden en stor flade, som skaber afstand. Gud sagde til Moses: Kom ikke nærmere, til dine sko af. Det er hellig grund, du står på. På den anden side frister eller tilskynder hullet os til at træde nærmere, til at stikke hånden ind, hvis man tør. Er det et tvivlerhul? I Nyt Testamente hører vi, hvordan Thomas ikke vil tro, at Jesus er opstået fra de døde. Og hvis Jesus viste sig for ham, så ville han stikke fingrene ind i navlegabene og hånden i hans side, ellers ville han ikke tro. Er det mon et sådan tvivlerhul, at Gud her udfordrer os med? Og hvad finder vi derinde? Vi kan ikke mærke det. Men vi kan gå videre rundt om skulpturen, så kommer vi til Guds søn siden. Her er en åben grav. Man kan ikke lade være at kigge ind i graven. Der er et horn. Er det et frelsens horn, som vi hører om i Det Gamle Testamente? Er det alterets horn, som der fortælles om i Mosebøgerne? Det horn, som er sat på alteret, og som man kan gribe fat i, og når man gør det, kan ingen skade i. Eller er det den såkaldte Higgs-partikel, Gudspartiklen, den særlige partikel, som fysikeren Peter Higgs i 1960'erne regnede sig frem til, og som i 2012 blev dokumenteret som den partikel, der kan give andre partikler masse. Med andre ord et billede på skabelsen eller skaberen, som vi ikke kan trænge ind i. Det er det, som vi finder i den åbne grav. Stenene er væltet fra. Jesus er stået op. Men han har siddet i gravåbningen påskemorgen, kan vi se. Mon han har hvilet sig, bedt til Gud, glædet sig over morgenen, lyset og fuglene, for så først derefter at der rejst sig og er gået ud af graven, ud til disciplene. Vi ser hans fodtrin. Eller er det vores fodtrin i verden? Er det os, som er sendt med budskabet om Jesu død og opstandelse? Vi kan nu gå om på den tredje og sidste side, Gud Helligånds side. Den er voldsom, fyldt med former, ustyrlig, mangfoldig. Jamen hvad er det dog? Hvad forestiller det? Der er en bog, der er et øre, der er en knivtang. Der er noget i toppen, der ligner en engel. Er der overhovedet noget, som ikke er? Er det Guds kraft ud i verden? Helligånden, som blev udgydt over disciplene pinsedag, hvor tunger af ild satte sig på dem? Eller er det noget helt andet? For Johannes evangeliet står der, at Helligåndens opgave er at overbevise verden om synd. Helligånden skal vise og åbenbare for os, hvem Jesus er, og hvad der var hans opgave. Og hans opgave var jo at tage verdens synd på sig. Kom til mig, alle I, som bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile, siger Jesus.
er alle disse mærkelige former i virkeligheden verdens byrder, som Helligånden her trækker til sig som en magnet, for at lade Gud bære dem. Endelig er der en detalje, som man måske ikke lige ser i første omgang eller tænker over. For øverst i skulpturen, tværs ned igennem den øverste del af treenigheden, finder man en spalte. Den vender mod øst. Så når morgensolen skinner, lyser den igennem denne revne. There's a crack in everything, that's how the light gets in, synger Leonard Cohen. Der er en revne i alting. Det er på den måde, lyset kommer ind. Var det bare jorden, som revnede langfredag? Mon ikke også den treenige Gud? Ja, i virkeligheden skal en skulptur ikke forklares. Den skal jo bare ses og opleves. Den skal give os lyst til at dvæle, til at tænke, til at overveje, til at grunde. Så velkommen til at tage endnu en runde. Og en til. For treenigheden bliver man aldrig færdig med.